Jeg står forholdsvis tidligt op. Jeg skal lige have noget morgenmad, selvfølgelig, at køre på. Og jeg skal også lige nå at se, i hvert fald overskrifterne i 3-4 aviser, inden jeg går ud over dørtrinnet. Jeg får Politiken og Berlingeren og Information og International Herald Tribune. Jeg skulle meget gerne lige vide, hvad det er, der er de vigtigste nyheder, før jeg starter dagen, fordi det kan være noget, jeg skal forholde mig til. Men så er det op på cyklen, og jeg holder meget konsekvent fat i, at de 15 km, jeg har fra hjemmet og ind til Christiansborg, de skal tilbagelægges på cykel, fordi det er den motion, jeg er sikker på at få. Sådan som mine arbejdsdage er, der er der ikke indlagt en masse pauser til at lave øvelser i ribber eller noget i den retning der. Derfor er det programmæssigt helt fint at lægge det ind, som er måden at komme på arbejde på. Og så møder man også op gennemiltet og frisk til at gå i gang med arbejdet. Ja, noget af det første, der sker på sådan en hverdag, hvor vi har meget debat i Folketinget, det er, at vi inden den starter, skal have vores gruppemøde. Dem, der deltager i gruppemødet, det er medlemmerne af Socialdemokratisk Folketingsgruppe, og så nogle af dem, der er ansat. Og hvis jeg for eksempel har en sag, ja, så redegør jeg nede i gruppen. Godmorgen, og velkommen til. Svend er på vej til møde i Europaudvalget, og derfor har jeg lovet, at Svend her kan give en kort orientering. Det er jo en meget vigtig del af folketingsmedlemmernes arbejde, at snakke med journalister for at få vores synspunkter ud. Nogle gange opsøger man dem selv. Endnu oftere bliver man opsøgt af dem. Måske ikke fysisk, jo, man møder dem på gangen til at komme ind på kontoret. Det er jo, der er sådan meget åbent alle vejene her. Men endnu oftere ringer de og skal have en kommentar. Så det er vel gennemsnit flere gange om dagen, at man på en eller anden måde har kontakt med journalister. Jeg går de fleste dage ned i snapsalen, fordi der har det sådan en dejlig buffet, men det er også der, man møder kolleger, medarbejdere og måske også journalister, og man lige kan nå at vende nogle ting i farten, samtidig med, at man trykker sit brød. Det er så interessant, jamen. Nu så vil man jo godt have nogle informationer, ikke? Ja. Yeah. Hej, Mogens. Hej, Anders. Har du tid nu? Ja. Skal vi sætte os herovre? Som er udvalgt, uden sådan nødvendigvis særlig meget målgruppe. Jamen, der er mange, der har den opfattelse, at vi har en hel masse spindoktorer rendende efter os. Det har vi ikke. Der er nogle folk ansat i gruppen som sådan, som skal sørge for presser. Jeg har ikke nogen andre ansat end min sekretær, Karen Østmann. Og så har jeg et par timer om ugen hjælp fra min gode ven og kommunikationsstuderende Anders Dybdal. Det her møde i Udenrigspolitisk Nævn, det foregår altid for lukkede døre. Vi må ikke fortælle, hvad der foregår, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at det regeringen skal, det er, at den skal fortælle, hvad den har været ude for, hvad den har tænkt sig at gøre. Det kan være sager som Irak og Afghanistan. Det kan være, at vi stiller kritiske spørgsmål om CIA-overflytning og hemmelige fængsler. Eller det kan være et topmøde, statsministeren skal redegøre for i EU. Jamen, det er en meget vigtig del af et folketingsmedlems arbejde at være ude og snakke med folk. Der er måske ikke så mange store politiske møder, som der var engang, men det er vigtigt at have møderne i sin kreds. Det er vigtigt at have de borgermøder, man bliver inviteret til. Men jeg har så derudover vældig mange møder med unge. Og nu i dag her, der har jeg så en flok, som skal lave rollespil om at være i FN's Sikkerhedsråd, hvor jeg er blevet bedt om at komme og indlede for at give dem nogle erfaringer fra den side, hvor jeg er udenrigsminister, og hvad jeg mener om det der FN-systems måde at fungere. Det var en god oplevelse, det var interesserede mennesker, jeg tror, de fik noget ud, de kunne bruge i spillet, men måske især også bagefter, hvis de vil interessere sig lidt mere for det internationale.
Tusind tak. For inspirationen. Ja. Tak skal du have. Jeg synes, det var spændende. Ja, super. Bruges, når vi sidder i morgen kl. 8. I dag slutter arbejdsdagen tidligt, den slutter ved 5-tiden. Egentlig er det snyd at sige, at det var en almindelig arbejdsdag. For det, der er det sjove det politiske arbejde, er, at der ikke er almindelige arbejdsdage. Der er kun ualmindelige arbejdsdage. Det er nye mennesker, der møder hver gang, og det er mange forskellige slags mennesker, der møder hver dag.